Måden vi så udførte vores forsøg på, var at vi startede med at få udleveret de nødvendige materialer, hvilket var et glas, et forstørrelsesglas, et par vaders, et kort over de forskellige dyregrupper. Derefter så sendte vi Tobias ud i vandet, hvor han skulle udføre en sparkeprøve, som er, at han sætter sin si ned i jorden mod strømmen. Så sparker han bagud, så han hvirvler alle smådyrene op, og så får strømmen så taget det ned i vores net. Imens han gjorde det, så tog vi noget vand ned i vores hvide bakke, så vi kunne putte dyrene i efter. Tobias han udførte så sparkeprøven flere forskellige steder i vandløbet, for at vi kunne undersøge det optimalt. Imens han udførte sparkeprøven, så undersøgte vi de dyr, han havde fanget, og bestemte de dyregrupper, de nu tilhørte. Efter det så udførte vi en pilleprøve, men på stenene kunne vi så ikke finde nogen dyr. Til sidst krydsede vi af ved de forskellige dyr, så vi kunne bestemme, hvorvidt vandet er forurenet eller ej, ud fra dyrene i vandet. Jamen, jeg vil gerne fortælle lidt om Lilleåen som økosystem, og den del, vi undersøgte, var den mellemste del af åen, hvor åen bugter sig forholdsvis meget, og der er meget grøde på det her sted, samt stryg, som er de her småsten, som er gået fri af sandet. Nogle vigtige biologiske faktorer i åen er de enkelte arters påvirkning på hinanden. For eksempel kan nogle organismer være fødekilde for andre. Samtidig med er der abiotiske faktorer, som ikke har noget med dyrelivet at gøre, men mere er sådan noget som klima og jordbundsforhold i åen. Det kan også være begivenheder og tidligere forhold, som for eksempel et gyldeudslip, som kan have påvirkning. Der cirkulerer nogle stoffer i det her økosystem, og det er her nedbryderne, der sikrer, at de her stoffer kan bruges igen og igen, alt efter hvor lukket økosystemet er. Selvfølgelig er det, skal der tilføres noget energi, og den energi kommer fra solen, som gør, at alt det her i sidste ende kan forløbe forholdsvis smertefrit. Primær forurening, også kaldet organisk forurening, sker oftest ved fejl i landbruget ved gyldeudslip, som ses her. Det er den største forureningsfaktor for primær forurening, som oftest sker. Når den her gylde kommer ud, det døde organiske materiale kommer ud i vandløb, så vil det føre en hel masse proteiner, fedtstoffer og kulhydrater, som her i vandløbet vil blive nedbrudt af bakterier. Og da bakterierne har brug for ilt til deres respiration, vil der øjeblikkeligt opstå iltmangel, når bakterierne skal nedbryde det her. Når gylden kommer ud, vil det også gøre vandet uklart, hvilket også kan hæmme fotosyntesen for planterne, da der skal indgå sollys i dem. Og da det her så dækker lidt for sollyset, vil det derfor have en impact på fotosyntesen. Det der er så sekundær forurening, og det er næringssalter, der bliver forurenet med i sekundær forurening. Og det der så sker, det er, at de kommer ned til vandløbet, og alle disse næringssalter, det spiser algerne så, eller optager de så, og så kommer der en stor bestand af alger, og dermed er der også flere alger, der dør og falder til bunds. Men alle disse alger, som ligger der kommer, de skygger så for planterne, og dermed kan planterne ikke udføre fotosyntese, ligesom i primær forurening, og så kan der ikke komme mere ild til vandløbet. Ja, og så de her alger, jo flere der er, jo flere dør derovre, og de falder så ned til bunden, og så er der et festmåltid for bakterierne, og så kommer der så endnu flere bakterier, fordi der er meget mad der. Og så alle disse bakterier, de skal også udføre respiration, og dermed tager de alt ilten fra vandet, og der kommer ildsving eller forurening. Udover primær og sekundær forurening, er der også forurening med tungmetaller og pesticider. Tungmetaller er oftest forurening fra fabrikker, hvor der sker et udslip, og det påvirker dermed fiskene, også forbi øverst i fødekæden. Og mennesker, de kan ikke tåle mange af de tunge metaller, for de kan fremkalde kræft og nyrebetændelser og diverse. Udover tungmetaller er der også pesticider, der kan skade menneskene. Man bruger det til at gøre bestemte ting, for eksempel at udrydde skadedyr. Men når man har fundet ud af, at mennesker ikke kan holde til det, så når det kommer i vandløb og påvirker fiskene, og vi spiser det, så kan vi blive syge af det. Så på den måde er pesticider også dårligt for mennesket. Og det kan også ødelægge plantevæksten.
Okay, en anden forurening ud over de andre forureninger, det er hormonforstyrrende stoffer, som også er en forurening. Det sker ved, at de her hormonforstyrrende stoffer, som for eksempel parabener i body lotion og stoffer i plastik, er med til at hæmme væksten for dyr, da de binder sig til cellernes østrogenreceptorer. Det er et problem for fostertilværelsen for eksempel fisk, da for eksempel hannerne vil udvikle hunlige træk, og det medfører derfor forringet sædkvalitet, som jo er en af grundtingene i en vækst. En af de mest ofte sete hormonforstyrrende stoffer er p-pillerester i vandløb. Det sker ved, at kvinder udskiller urin med de her rester i, og det medfører tvekkønnede fisk, hvilket jo er et problem, da det også forringer sædkvalitet. Ja, jamen jeg skulle så give eksempler på dyr, og hvordan de er tilpasset til livet i vand. Og vi kan starte med rottehaler. De kan leve i iltfattigt vand, ved at de har en snabel, som går op på vandet, så den går op til overfladen, og så kan de trække vejret over vandet. Og rottehaler er et tegn på, at vandet er iltfattigt, og det kaldes en forureningsindikator, altså rottehalerne, da de jo som sagt kan leve i iltfattigt vand. Så er der vandkalven, og den finder man også i forurenet vand. Og den måde, den får ilt på eller respirerer, det er, at den svømmer op til overfladen, hvor den så indtager en iltboble. Den tager simpelthen ind i sådan en kuppel, den har. Og så kan den så leve i 15 minutter af den, hvor den så efter det skal op til overfladen og hente en ny boble luft. Og det her det er også en forureningsindikator, da man ikke finder særlig mange i iltrigt vand, da de kan leve i iltfattigt. Så er det døgnfluenymfen, og den er gælder, og derfor skal den leve i iltrigt vand, da de jo som sagt er gælder, og derfor kan de ikke leve i iltfattigt land. Døgnfluenymfen har udposninger på sig, som gør, at den kan optage ilten i vand lettere. Og døgnfluenymfen kaldes en renvandsindikator, da den kun kan leve i rent vand. Så er det dansemyggelarven, og den har hudånding, og den har ikke nogen gælder, hvilket det er sådan lidt ligner, eller hvad man skal sige, men den ånder med huden. Den lukker vand ind, og så filtrerer den vandet, så de kan bruge ilten. Og dansemyggelarven kan godt leve i iltfattigt vand, da den jo som sagt bare filtrerer det. Ja, og så skal så komme vores resultater fra undersøgelsen af Lilleåen på makroindekset. Og vi fik faktisk mange over skalaen. Vi fik en del slørvinger, døgnfluer, vårfluer, tarmlokker, bænkebider, og ja, det var det. Så den er egentlig lidt over skalaen. Vi fik dog flest slørvinger og døgnfluer og vårfluelarver, så det er faktisk en god ende, vi ligger. Så vi vil bedømme, at vores lille å, altså åen der, den er imellem, på en skala fra 1 til 10, så er den 7 til 9. Vi føler, den er ret god.